Velkommen til Højvandsskolen 7. A i stand. Vi vil lige starte med at spille en rap, som fortæller lidt om, hvad vi har lavet i ugens løb, og så vil vi gå i gang med aktiviteten. Krimispot, Facebook og QA-løb er hvad vi stod for i ugens løb. På tværs af klasserne har vi arbejdet hårdt. Det har været sjovt og ikke sporflot. Vi har haft travlt, men vi nåede det jo, og resultatet, ja, det var godt. Facebook-gruppen har besøgt flere skoler, og de har set flere morder med pistoler. Hele ugen har de cyklet rundt, men det er jo også ret så sundt. Krimispot-holdet har lavet mange trailer, og måske har de filmet en container. Det har været farligt, men også sej. Nu håber bare, du ikke bliver rej. QA-løb skal I jo alle på. I må selv bestemme, om I vil løbe eller gå. Bare nå frem med benene i behold, og ikke taber bukserne, så røven bliver kold. Vi er rigtig glade for, at I kunne komme, for vi har et mysterie, vi ikke kan få løst. Vi ved ikke særlig meget om det her, men vi ved, at mandag morgen kl. 8 fandt hr. Jensen hans kone død i et badekar. Vi har fået et tip om, at rundt i det her lokale er der gemt nogle tips til, hvordan vi kan finde ud af det her. Vi har også nogle få mistænkte vidner og selvfølgelig vores offer. Vi har meget lidt information om dem, men måske kan I få noget mere ud af det. I er nødt til at arbejde sammen om det her, for I har kun 3 minutter til at finde ud af, hvad der er sket. Værsgo at gå i gang. Der er et badekar med blod. Jeg var på arbejde, der morgenskifte. Der er fingeraftryk. Klokken 8. Ja, altså, der er i hvert fald Er hun måske faldet ned? Jeg vil også tro, at det lidt ikke kunne. ja, så er det noget med en trappe, der var. Ja. Men jeg tror faktisk også, det er lidt ham der... Jeg kan ikke se, hvad han hedder herfra. Jeg tror også lidt, det er Bo Sørensen. Hvorfor? Altså, han flygter, men det var nok... Stop alle sammen, tiden er gået. Okay, hvad tror I? Altså, jeg tror, at det har noget med en trappe at gøre, eller nogle skud eller sådan noget. Jeg tror, hun er faldet ned og blevet druknet. Jeg tror, hun er faldet ned. Trappen og fået hul i hovedet. Hvor tror I drabet blev begået? Hun kan være stukket ned, fordi der er en kniv med blod. Ja, men det trappe. Jeg tror, det kan være, hun er blevet skubbet ned af trappen med en kniv. Jeg tror, hun er blevet dræbt i badekarret med kniven. Det lyder meget sandsynligt. Det kunne godt være sket. Men hvem er de skyldige? Jeg tror, det er Gudrun. Det kunne også godt være... Ja, Gudrun. Jeg tror, det er ham der... Hun kommer jo sent. Jeg tror også, det kunne være Hr. Jensen, han var jo på arbejde. Det kunne være selv. Kunne det ikke være begge to? Nej, jeg tror det. Han kunne godt være taget hjem, slået hende ihjel, taget afsted igen. Men naboerne har jo set Gudrun gå derfra. Jamen, for at virke som om det ikke er ham. Men vi er nødt til at have et svar. Vi er nødt til at blive enige om et eller andet. Gudrun og hr. Jensen tror vi, der er de skyldige. Okay. Men hvorfor blev hun egentlig dræbt? Altså, hun kom jo ikke rigtig op og skændes med folk, så hun virkede som en normal person. Det var jo noget med arven derhen, tror jeg. Altså, Det tror jeg også. Jeg tror, at Gud han blev mega pissesur. Men hvad stod der i arven? Ser du ikke lige hen? det var, at fru Jensen, hun har vist ændret arven, eller sådan noget, så de ikke kunne få noget, eller have den sten. Det lyder som et godt motiv. Men hvornår blev hun så fundet? Altså, det er vi også nødt til at have. Jeg tror, det er klokken 8. Der er sådan en ur der på. Altså, den står jo på klokken 8. Okay. Uret går ikke, så det må være et eller andet... Med klokken 8. Okay.
Men vil I høre den rigtige historie? Ja. Det, der rigtig skete, er, fru Jensen ændrede arven, så hverken hendes mand, herr Jensen, eller hendes datter, Gudrun Jensen, ville få noget. Herr Jensen og Gudrun blev meget sure, og herr Jensen kom op og skændes med hans kone. Så han ringede til Gudrun og overtalte hende til at dræbe hans mor. Herr Jensen tog afsted på arbejde og efterlod Gudrun derhjemme med moren. Hun skubbede hende ned ad trappen, så hun fik hul i hovedet, slæbte hende ud i badekarret, hvor hun stak hende ned med en kniv. Hun ville få det til at ligne selvmord, så ingen ville mistænke dem. Okay, nu har I løst mysteriet, så får I lov at sidde og se nogle krimispots, som vi har lavet i ugens løb. Jeg håber, I vil nyde dem. Tak fordi I gad at hjælpe os. Nu må I gå videre til den næste krimistand.